Dans cet atelier à Praster, un des meilleurs artisans de verre européen exécute son travail. Il s'appelle Pir Ebsgar et il a terminé sa formation comme vitrier en 1967. Depuis qu'il est jeune apprenti, il savait qu'il voulait travailler le verre pour le reste de sa vie. Jeg var så heldig som 16 år at møde Hausen Mikkelsen i Tarm Kirke, hvor han lavede med Mogens Frese en mosaikrude. Og så sagde jeg, det vil jeg lave, når jeg bliver stor. Pir Ebsgar ouvre son propre studio en 1986 afin de réaliser les idées et les croquis des artistes importants. Pir a travaillé avec plus de 100 artistes danois et internationaux. Docteur Glass, comme on l'appelle, Pir Ebsgar maîtrise toutes les techniques de verre. Sa percée majeure était en 1988 avec une œuvre de Sven V. Hansen à la promotion culturelle dano-française à Chartres. Les éléments en verre qui composent cette œuvre ne sont pas assemblés avec du plomb, mais collés ensemble. C'était nouveau et complètement unique. Franskmændene, de rynkede lidt på næsen af Monsieur Ebsgar, der kom med den nye teknik, men tog videofilm af det. Et 10 ans après, les Français le font aussi. En 2009, Pir Ebsgar fut nommé chevalier de l'ordre de Dannebrog. Peu d'artisans reçoivent cet honneur. Vous pouvez découvrir les œuvres créées par Pir Ebsgar en étroite collaboration avec les artistes dans plus d'une centaine d'églises ou comme installation dans des espaces publics. Les derniers font partie de l'exposition permanente chez la Verrie Holmgar. Le sculpteur Björn Norgard et maître verrier Pir Ebsgar ont travaillé ensemble depuis les années 70. Ils ont produit de l'art de verre pour des espaces publics et églises. Leur habitude est que Björn apporte un petit croquis ou modèle, une maquette. À partir de cette base, Pir attaque la sculpture ou le vitrail dans la taille actuelle. Pir, han bliver ikke sur over, at man kommer med noget, der er helt umuligt. Og det gør jo, at det bliver en udfordring for begge parter. Det bliver en udfordring for kunstneren, fordi man bliver tvunget til at sætte sig ind i, hvad er det her for noget, vi står og roder med. Og det er en udfordring for håndværkeren, fordi der kommer den her mærkværdige person og vil et eller andet, der er helt håbløst. Og det spændingsfelt mellem den drøm og den vision, kunstneren har, og så håndværkerens vilje og evne til at leve sig ind i det og skabe nogle løsninger, der ellers ikke kunne lade sig gøre. Det er Pierre vældig god til. Og det er derfor, vi har arbejdet sammen. Leur collaboration donne lieu à cette sculpture signifiante dans la nouvelle zone de Restad à Copenhague. Elle s'appelle l'île de l'amour. C'est un espace de loisirs composé par 4 pavillons en verre autour d'une colonne centrale en pierre et entourée d'eau. Elle était en fabrication pendant 10 ans. Kærlighedsøen, idéen var, at det skulle jo være noget, at folk kunne bruge. Og så tænkte jeg på en pavillon. Og Per og mig havde længe gået og diskuteret om en pavillon. Vi havde lavet noget, der minder om det over på bryggerierne i Fredericia. Der er sådan et pavillon, hvor arbejderen kan gå ind og sidde efter dagens arbejde. Og så diskuterede jeg med Per med den her pavillon-idé. Og så tænkte jeg på, at vi kunne lave nogle store tage, sådan nogle halvkrumme tage, af rent glas. Så det blev sådan nogle, man gik under sådan nogle svævende tæpper nærmest af glas med figurationer på. Og de skulle principielt være af dekorativ karakter. Og der kan man sige, der er nogle store udfordringer i at lave sådan nogle glastage udendørs i den størrelse, de har. Og det lykkedes så, og det er nok et af de projekter, jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi fik lavet sammen. Le vitrail est étroitement associé à des églises. C'est l'église danoise à Flensburg. Der lavede vi 3 partier med 2 ruder i hver. Fortællingen om Helligånden, det hedder Helligåndskirken. Det er en gammel kirke. Og så er byen jo vokset op, og så er der bygget et hus lige, som lukker den nordre facade.
Så der er ikke lys gennem vinduerne, og det var de kede af. Og så snakkede med Per, kan vi ikke lave sådan, så vi lægger noget LED-lys ind, så det ser ud som om solen er ved at stå op. Og det gjorde vi, og det blev et meget fint projekt, som havde visse udfordringer. C'est la Christianskirke à Fredericia, où Bjørn Norgaard et Per Ebsgaard, en 2007, ont créé un nouveau merveilleux retable. Der er to ting i glasmosaikker. Det ene er, at det er jo det direkte lys. Det vil sige, når du kigger på et maleri, så er det indirekte lys. Det vil sige, det er reflekteret lys. Når du kigger på en glasmosaik, så er det jo Guds lys, der går direkte ind på nethinden. Den skinner jo gennem glasset. Så det er en helt anden måde at opleve farver og materie på. Og det er også det, der gør, at glasmosaikkerne lykkes, ligesom bliver sfæriske. Men glas er et materiale, der umiddelbart taler til alle mennesker. Og derfor skal man i kunstneriske sammenhænge være meget omhyggelig med, at man ikke lader sig forføre af materialets charmerende egenskaber. Le verre de Per Ebsgaard provient de grandes verreries européennes. Nous en avons visité une dans le sud de l'Allemagne. Elle adhère encore aux anciennes méthodes de production. Le verre est composé de sable, carbonate de sodium et calcaire. L'addition du pigment de couleur crée le verre coloré. Les matières premières sont remuées et fondues, et à 1550 degrés Celsius, elles se mélangent, créant une masse liquide et transparente. Cette partie du processus de la production est où l'air est soufflé dans la masse du verre, la méthode du cylindre. C'est là où le souffleur de verre façonne le cylindre. Il utilise la chaleur de la masse de verre qui reste liquide jusqu'à 800 degrés Celsius. Le souffleur de verre utilise une technique où il le balance et souffle simultanément. Le soufflage est terminé et le cylindre est ouvert en bas pour pouvoir être déplié en feuilles. Le cylindre en verre est coupé de la soi-disant canne. Les cylindres de verre sont prêts à être dépliés en feuilles de verre. Ils sont chauffés dans ce four. Un seul cylindre devient une feuille de verre mesurant 60 x 90 cm avec une épaisseur de 3 mm. Ce verre soufflé bouche est celui que Per Ebsgaard a utilisé pour le plus grand vitrail au Danemark. Une paroi de verre de 130 mètres carrés dans la nouvelle aile E de l'aéroport de Copenhague. Le sphinx et nature a été créé par le jeune artiste Alexander Tobo. Le prince héritier danois Frédéric a coupé le ruban lors de la cérémonie d'inauguration le 4 juin 2019. Jeg kommer med en idé, og så tager han imod idéen og bearbejder den og kommer med sin input og erfaring. Og specielt med det her værk, som er så stort, som jeg aldrig har prøvet før faktisk, overhovedet engang med malerier. Men det har han. Så han har kunnet være med til at vejlede, komme med gode råd og dele ud af sin erfaring. Det har jeg været meget taknemmelig for. Tout a commencé seulement 6 mois avant, ici à l'atelier de Praster, où Alexander Toborg a donné Per Ebsgaard un croquis. Hans lille skitse har han tegnet op i den her størrelse her, og så har vi tegnet alle felterne op i en til en i en kæmpe rulle i store plastikfelter, og så har kunstneren kommet og tegnet det op med brede tusser. Vi kan se nogle af tegningerne her.
at så har han tegnet de streger op. Og det var følsomme streger der, så vi har sådan en lille skitse af forskellige af det er A10 den her rode. Og så er det så at vi skal vende glassene om. Og så i starten lavede jeg sådan nogle her at jeg kunne bare vende dem om og så nummerere den rigtig. Som det skulle lægges ned. Det skal jo ses fra den anden side, hvor der er sikkerhedsglas foran. Så jeg skal jo ikke til at sætte spejlvendt op eller noget. Nu skal vi i gang med A8, og det er ligesom en af de komplicerede ting. At det er solen, og det er himlen, og det er 100 tavler. Størrelsen den er cirka 55 gange 90. Det er sådan 30 felter, at Alexander han har tegnet op i en til en. Ikke? Det er faktisk sådan, jeg skal lime. At de er jo næsten ens, men de kan kun ligge på den måde, fordi det skal skæres så fint sammen. Og Alexander han har arbejdet med at det 16 farver, så det er meget gennemtænkt. Så vil jeg begynde at rense dem og gøre dem klar til limning. Så nu er den her færdig, den her 3B. Les 30 panneaux de vitrail sont arrivés sains et saufs à Praster et les artisans de Pyr installent les panneaux. Chaque panneau de fenêtre pèse 150 kg. Il faut des puissantes ventouses et ascenseurs pour mettre les panneaux en place. Så nu er det nummer 9. 9B. Det er den her, der kommer på plads nu. Det er klimakset på mange timers arbejde hjemme på værkstedet. Nu kommer afgørelsen en time, hvor vi ser det. Og så er det jo altid rart, når man så synes, det ser godt ud, ikke? Det er gået fantastisk godt. Og meget hurtigere, end vi troede. 1, 2, 3. Hurra! De retour à Praster, Pyr Ebsgar a un visiteur. Le peintre Hans Fogh Stephensen est à l'atelier pour peindre sur des panneaux de verre pour une église. Hans Fogh est mieux connu pour ses danseurs de ballet comme celui-ci. Il commence par transférer ses croquis sur les panneaux de verre. Ensuite, la couleur est ajoutée. Altså farven, det er noget, der kommer nu, når jeg står og arbejder, fordi jeg kunne selvfølgelig have farvelagt det hele derhjemmefra, og så bare malet af, og det vil være dødssygt for mig. Altså jeg skal helst ikke have for stort sikkerhedsnet, så jeg ved faktisk ikke, hvad det ender med, men det finder jeg ud af, når jeg nu går i gang. Og lige pludselig, så er den der. Pyr a mélangé les couleurs pour Hans Fogh. Les couleurs doivent sécher pendant 24 heures, après quoi les scènes sont cuites sur le verre à 750 degrés Celsius. Jeg har ikke nogen yndlingsfarve som sådan. Det er jo nok, det er nok rød og gul. Det her, det nu leger jeg med farverne. Det elsker jeg jo at få lov til. Men nu er der det ved det. En ting er, at vi ser det her. En anden ting er, når det er brændt. Og der er det mange gange, at farven ikke er så stærk, som jeg gerne ville have det. Så må jeg jo igen prøve at male videre på dem, ikke? Cette histoire de la vie de Jésus que Hans Fogh raconte en 8 panneaux de verre commence par l'Annonciation et la naissance et va jusqu'à la crucifixion et mort. Je crois que c'est bon, Pierre. Je crois aussi. Ja. Les panneaux de verre ont des mesures inhabituelles. Une fois assemblé, il fait 30 cm de haut et 3 mètres de long. Il est temps de fixer la couleur en faisant cuire les plaques de verre. Après 2 semaines, Hans Fogh revient dans l'atelier de Pyr pour rafraîchir les couleurs. Pierre henvendte sig til mig, jeg tror i 80'erne, og spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at prøve at lave noget glas. Jeg har aldrig prøvet at lave glas før. Og det har så været et
rigtig, rigtig godt samarbejde igennem alle årene, og det er altid dejligt at komme ned til Præstø. Og vi har haft et rigtig godt samarbejde, specielt nu omkring Engholmkirken. Det er den barmhjertige samaritan, og der maler jeg også op igen. Han var helt forsvundet, da jeg holdt den op mod lyset, efter den første omgang, han er brændt. Det var sådan en sorte, jeg har arbejdet med. Nu går jeg så over og arbejder med nogle af de andre farver. Den gule er faldet lidt ud, så jeg da holdt det op mod lyset. Nu har jeg ligesom sat lidt kraftigere farve på. Nogle steder bliver den transparent, og nogle steder bliver den mere dækkende. Og det gør, at når du kigger op i lyset, så får du en forskydning i farven. Så det er altid meget spændende nu, med de farver, jeg nu har sat på her. Hvordan virker det, når det nu bliver brændt igen? Hans Vaux est de retour dans l'atelier de Pire à Præstø pour contrôler les peintures après la deuxième cuisson. Nå, nu må vi lige have åbnet. Ja. Hvad siger du så? Ja, den er jeg sgu tilfreds med. Sikke fint i farven, den er blevet nu. Ja. Skal jeg lægge dem ind på lysbordet? Meget gerne se den. Ja, jeg vil gerne se den rigtig i lys. Ja. Jamen, det er en barmhjertig samaritan, ikke? Og der hjælper ham, der ligger her i ørkenen. Og du har solen med heroppe også. Og så korsfæstelsen, den er helt speciel igen, ikke? Jo. Fordi det er jo næsten et farveorgie, kan man sige, ikke? Med alle de farver, der ligger her, ikke? Ja. Vil du sige, at du godkender den nu? Ja, jeg har godkendt den, ja. Ja. Fint. Les cinq dernières années, la vieille sucrerie Saxe-Kubing a accueilli un événement culturel annuel, Lumière sur l'Hollande. En 2018, Pierre Ebsgar a rempli la salle sud avec l'art de verre. En 2001, la cathédrale d'Odensee a commandé l'œuvre The Wanderer par Arne Haugen Sørensen en collaboration avec Pierre Ebsgar. Ce travail a provoqué un débat dans le conseil de l'Académie de l'art qui pensait que l'art si coloré pourrait distraire les fidèles. Jeg lavede en rude til St. Knuds kirke i Odense, og det var bare en lille tegning med lidt farve på, jeg gav ham, som han skulle arbejde ud fra. Og jeg må indrømme, da jeg så den, så blev jeg meget forfavset. Jeg tænkte, tak skal du have. Den har han virkelig behandlet groft. Og bagefter er jeg blevet så glad for netop den rude, fordi han fik mine små fornemmelser væk fra den, og fik den gjort til en ting i sig selv. Hver gang jeg ser den, bliver jeg glad for, at den gik ind over Per. Den er meget bedre end mit eget oplæg. Altså det sorte her, det bliver det cement, det er armeret beton, der bliver lagt stoltråd ind i det, og så lægger man glasset ned, og så støber man cement ind i alt det sorte her, og så bliver den selvbærende, og så kan den agere mur.
Au centre de conférence Coventum, à Elsinore, se trouve une autre œuvre de verre dont Arne Haugen Sørensen se rappelle avec clarté. Jeg må sige, at Per og det, han har skabt, det er helt fantastisk. Det er selvfølgelig er internationalt format, og han har lavet det helt alene. Der var sgu ikke nogen, der syntes, at glas var noget særligt, da han startede. Han prøvede næsten på at spænde buen ud til aller yderste. Og der lavede vi for eksempel noget til LO-skolen i Helsingør, som var meget, meget flot. En stor tiger med nogle enorme snit, han har lavet tværs igennem. Han har formået at trække så mange fremragende kunstnere til sig, som så hver især har ydet deres bedste. Det er jo fantastisk. Les idées sont développées à l'atelier de Praster. Voici l'artiste Peter Stur, un bon ami de Peer depuis de nombreuses années. Ensemble, ils vont créer une œuvre d'art lumineuse de 90 mètres carrés pour le centre de ville de Varde, représentant le ciel toujours changeant au-dessus de la mer du Nord. Jamen, det vi står med her, det er så glasprøver, små forsøg i modeludgave til den her store udsmykning, og det er bemalet glas, og det er i forskellige farver, og så prøver jeg at finde den rytme, de indbyrdes skal have. Men det hele starter jo herovre med papiret og et hav af skitser, som så begynder at udmønte sig i noget helt konkret. Og det er jo Pers arbejdstegning til selve ophængningen, og det er så 12 meter i længden og 7 meter i højden. Ja, det er jo så alt det, jeg kommer med til Per, og så er det ham, der ligesom skal få det til at blive en realitet som håndværker. Og Per er fantastisk til at gå ind i selve processen, både at give tid, men også at sige, hov, skulle vi så ikke se at blive færdige? Og det har man godt af nogle gange som kunstner. Le moment est venu de peindre 6 des 42 grandes feuilles de verre en utilisant cette couleur de céramique jaune numéro 702. Det er jo så rørt op med en blender, og så er det altså, nu er det bare med at gøre det, ikke? Og så følger den bare med her, og så er det altså bare med at tro på det. Her der kommer nogle strøg, der lå nedenunder før, ikke? Og jeg kan jo meget godt lide, at der pludselig opstår sådan nogle ting her, ikke? Som kunne være skyer eller formationer, eller så nogle gange lige lidt henover igen, så det ikke bliver for detaljeret. Det skal jo have strækket der, ikke? Som så skal den bare lige have en gang til her, sådan du så. Altså det, i stedet for, at det var måske trykt på, eller mekanisk gjort, ikke, så er det her sådan det er håndholdt. Ja, okay, jamen nu tror jeg faktisk ikke, jeg vil gøre mere. Der er ingen fortrydelsesret. Nu er det ind i ovnene, og hvis jeg kommer til Per og siger, kan vi ikke lige lave lidt om, det kan vi ikke, sådan er det. Men man skal også holde op, mens lejen er god, og så ligesom tro på, at ja, sådan et strøg kommer derned, og jeg tror faktisk, at jeg fik fanget den side herovre, som så bliver vendt sammen med den side her, så at de kommer til at hænge sammen, ikke? Altså om lidt, så vil det tørre ind, altså den her gule farve, og så vil det blive fuldkommen, ikke fuldkommen, men gråligt, altså ligesom, ja, du kan slet ikke se, at det er en gul på den måde, og det er ligesom der, man må også sige, nu så stopper man, så er det her, det er. La peinture est cuite sur les panneaux de verre, un à un, dans ce four. Peter Stur est impatient de voir ce que ça donne. Det her, det er jo så det hvide stykke, ikke? Og så har vi jo de seks andre, som jo er i sådan mere markante farver. Så den her, den vil ligesom, hvad skal man sige, hjælpe de andre farver og lave noget mellemrum i det hele. Farven er brændt ind imellem to lag glas, som det kan klare vind og vejr. Ja, men så er den jo helt sikker. Ja, den store sammenhæng, det er jo, at det her felt, det er nummer to af seks felter der, og så skal det op på væggen til sidst. Ikke? Det er 90 kvadratmeter, der skal op med digitalt lys bagved. Men det er jo en abstrakt opfattelse af, kan man sige, en himmel. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Voici un panneau prêt à être testé. Jamen, nu skal vi se, hvordan det fungerer med RGB-lyset, som jo så er monteret inde bag pladen. Det er en prøveopstilling, men vi prøver at sætte det til. Ja. Jamen, det er jo sådan set det der strøg, vi snakkede om, da jeg stod og malede, ikke? Så går det i gang slask på, og så er det så, at mobben og jeg udfører resten i fællesskab. Enfin, la pièce est finie et montée sur le mur désigné à Varde,
où il illumine le centre-ville dans une sombre soirée de décembre. Chaque année, Pir Ebsgar ouvre son atelier au public, toujours juste avant décembre. Beaucoup d'habitants et d'autres amateurs d'art viennent pour rencontrer Pir et regarder le verre. Den lille pige deroppe jeg gav Fransen. Det var et foto han har taget nede i Rom. Og så sagde han, kan du lave det i glas? Ja, det ved vi jo ikke. Og lige pludselig så fik jeg fat i noget glas, der var så varieret med den hvide og den grå farve og den varme gule der. Og der blev sat sammen. Og han sagde, det var fandme godt lavet, ikke? Og det jeg gav Fransen, en af vores allerstørste kunstnere i dag, at jeg holder meget af. Quand Pir Ebsgar était un jeune homme, il a cherché des artistes pour collaborer. Maintenant, c'est l'inverse. Og så når de unge kunstnere kommer og siger, kan du lave det, fordi de tror, at de kan sparke mig op af benet og sige, det kan du altså ikke. Så siger jeg, jamen, hvorfor skulle jeg ikke kunne det? Selvom det er noget helt nyt. Jamen, det er jo også det spændende, når man møder sådan en som dig, og du gider fortælle om det, at hver ting har faktisk en historie bag, ikke? Af det, du har lavet. Ikke? Jo, det er en 12 meter høj skulptur, og så 200 kvadratmeter tag. Det runder lidt, men det er lige glas. Det er lige glas, at man har inddelt, sådan at det virker rundt. Ikke? Den kunne jeg godt tænke mig at komme ind og se, rigtigt. Ja, men man kan gå, der er en bro over til den. Den ligger lige på hjørnet ved metrostationen, ja, ude ved Bella Center der. Ved Bella Center? Ja. Må jeg tage et billede af dig? Ja, det må du gerne. L'intérêt pour le magnifique artisanat de Pir, qui est dans chaque œuvre d'art qu'il a créé, leur a donné une longue, longue vie. L'art du vitrail n'appartient plus aux églises. Surtout depuis les années 60, il a emménagé dans la sphère publique où Pir Ebsgar a été l'un des personnages clés en compagnie d'autres artistes. Ici, par exemple, avec Peter Stur et Dietrich Weihwieser à la gare de Viborg. Et ici, avec les colonnes lumineuses à Venneleuze.